Ja. Kom. Liam. Liam. Kom her. Okay, jeg kommer. You can do it. Come on and fight, Liam. Nej. Ja. Det tager jeg igen. Jeg var lige ved at kysse Frede. Og lige ved at give det med sig. Yeah, you're rocking this playground. Ligger vi bare her. Hvad er det søvn, jeg lidt så? Det kan jeg også. Ja, hvor hyggeligt var det. Det er bare helt stille. Hvad så nu det? Ej, hvor er det. Jeg har ikke en hovedpude. Ej, det er faktisk lækkert. Ja, bliv bare ved. Du skal lige sikre dig, at den er sikker. Ja. Stille og roligt, stille og roligt. Godt, Liam. Godt. Ja, det er godt. Hvis jeg giver slip på ham, går han sig selv? Nej. Nå, det er ikke ligesom... Okay. Jeg er jo helt dårligt at gå til det grin. Ej. Okay, ej, jeg er virkelig rundt. Det går virkelig. Hvorfor har man ikke sele på?